Jeg vil her vise, hvordan vi pakker en wienerdeig korrekt ind. Og vi skal have noget margarine pakket ind i den her dej. Vi bruger en 50% indrulning, og det betyder, at hvis den her vejer kilo, så skal der 500 gram margarine. Når vi arbejder med wienerdeig, så bruger vi i det her tilfælde melet som et arbejdsredskab, og ikke som noget, der bare kommer i dej. Vigtigt er, at dejen hele tiden kan bevæge sig på bordet, altså at den ikke hænger fast. Når man skal have rullet en wienerdeig og have pakket det pænt ind, så starter man med at lave en pæn firkant. Sådan. Og margarinen skal ligge inden for det her område. Så tager jeg margarinen, banker den flad. Så nogenlunde i en firkant på størrelse med wienerdeig. Så placerer jeg den ovenpå her og trykker med mine hænder. Det der er vigtigt, det er, at margarine og dejlaget bliver lige tykt. Jeg starter med at lukke ind i den ene ende her og trykker, og igen den anden ende her, banker lidt inde i margarinen for at få margarinen helt i hjørnerne og lukker op. Sammen med her i siderne, banker lidt inde og lukker dejen op over. Og i den sidste ende når jeg når hertil, sikrer mig igen, at den kan bevæge sig, så skal jeg have gjort den lige tyk over det hele. Det gøres ved at trykke. Sådan, så er wienerdejen klar til at blive rullet.